Jeg ved, om jeg nogensinde finder den eneste kæreste. En, der virkelig holder af mig. Hvis det overhovedet sker. Det sker. Det er det jo lige nu. Pindeling. Du er jo en bjørn. Jeg er en hund. Det kan næsten ikke passe. Jo. Det gør da meget fint. Det kan tage sove, okay? Ja. Sis, jeg kan ikke sove. Jeg kan ikke sove, sis. Og hvorfor kan du ikke sove? Fordi jeg har mareridt. Fint, så lig dig i min seng, okay? Okay. Godnat, sis. Godnat. Jeg kan lige så godt gøre mig klar til i morgen. I skolen. Som regel. Mor, må jeg godt komme i skole i dag? Jeg glæder mig sådan til den nye klasse. Jo, du skal nok komme i skole. Men sov lige, okay? Jeg kan ikke sove, jeg glæder mig sådan. Ja, men ja. Jeg kører bare derover. Okay. Er en mærkelig lille pest derhenne. Hej, du er godt nok mærkelig. Undskyld mig, men jeg prøver at få tøj på den her havskildpadde. Og hvem siger, du skal? Blythe, selvfølgelig. Fair nok. Jeg kører nu, mor. Ja. Mor, jeg kan ikke sove længere. Du kan lide din far for mor. Haha, Pindeling. Det var rigtig sjovt. Så tag i skole. Hvorfor er du egentlig kun én ørering i? Fordi det er populært. Nå, men jeg tager i skole. Ja. Hej. Det kan være, at jeg møder den eneste ene i dag. Det var på tide, Freja. Undskyld. Det kan være, at jeg møder den eneste. Det kan være, at jeg møder den eneste ene i dag. Jeg må også skynde mig, når jeg kommer for sent. Undskyld, jeg kommer for sent. Her lærer. Wow. Det er helt okay. I to, I skal sidde sammen. Okay.
Ja. Har du lavet matematik i dag? Har vi lektier for der? Jeg tror nemlig ikke, jeg gik på den her skole der, men det gjorde du. Ja, ja, det har hun. Okay, så tag dem frem. Der er bare lige det, at jeg krøller dem sammen og smed dem væk. Seriøst? Jamen det gjorde du. Jo, jeg gjorde. Gjorde du? Du har ikke lavet dem, okay? Nej. Vil du i skræmmekål? Nej. Så tager jeg bisen for dig. Jamen, bland dig udenom. Fint. Nå, og så hæld dit regneark nu. Begynd på næste side. Okay. Vi to skal lige snakke sammen efter skole. Okay. I skal lave de der 2 kopiark til i morgen. Okay? Seriøst, allerede til i morgen? Ej, helt ærligt, det er uretfærdigt. Ej, seriøst. Lektier, det lyder herligt. Mener du det? Nej, selvfølgelig mener jeg det ikke. Jeg kan godt lide dig. Seriøst, jeg mener det. Jeg kan virkelig godt lide dig. Så er det også godt, at jeg også kan lide dig. Leo, hvad skal vi gøre? Han er besvimt. Bare lad ham ligge. Nå, I er fri nu. Hej. Okay. Kom her, prinsesse. Hvad laver du ved ham? Jeg ser bare, om han er okay. Jeg skal snakke med ham. Du kan ikke snakke med ham. Jeg mener dig. Jeg skubber lige ham ud af klassen. Au. Hvad skal du snakke med ham? Jeg skal snakke med mig om, at hvad? Du er en af mine bedste elever, men jeg hopper altså ikke på den. At du ikke har lavet den lektier. Må jeg høre sandheden? Nej, det er sandheden. Hun er godt nok en mærkelig tøs. Ja, meget mærkelig tøs. På det, hvorfor skal du vide det?